Så Mads? Jeg har fået en ny cykel. Ja, du har fået en ny cykel, ikke? Hvem har du fået den af? Fra mormor. Fra mormor, ikke? Eller fra farmor? Farmor. Farmor. Ja. Kan du sige tak for cyklen, farmor? Tak, din cykel, farmor. Og kan du fortælle, hvor dygtig du er blevet? Ja. Farmor, jeg er dygtig. Jamen, hvor dygtig er du? Det ved jeg ikke. Du kunne cykle. Du har ikke støttehjul på, vel? Men der er sådan en pind, hvor far holder dig. Og du kunne cykle uden jeg holdt dig her forleden. På nummer 3 dag. Ikke? Der kunne du i hvert fald cykle over 100 meter, hvor jeg ikke holdt dig. Kan du sige farvel til farmor? Farvel, farmor. Vi ses. Vi ses. Hej hej. Hej.